Her for et stykke tid siden på Hotel Saxkøbing, der havde vi to forældre og to børn, der kom og skulle leje et dobbeltværelse. Og da vi havde vist dem værelset og fået tjekket dem ind, så kommer de ned 5 minutter efter og fortæller os, at de havde faktisk ikke brug for de to senge, der stod til børnene. Fordi at børnene de plejede at sove på gulvet, også derhjemme, bare på en madras. Og så måtte vi gå op 2 stuepiger og skille den her seng ad, og bære den ned ad trappen og over på scenen, vi har i teatersalen. Og så lagde vi 2 madrasser på gulvet, og så sov børnene bare der.